men et sted, der er relevant for det, man laver. Udforskende. Nye rammer. Altså, at man kan bruge det, man har lært på studieturen og tage noget med hjem. Men også et sted, hvor, at det er sådan, hvor man ligesom har tid til at være sammen på gruppen. Det er jo lidt sådan en måde, vi kan møde hinanden på og lære hinanden at kende. Virkelig få lov til at engagere sig i hvor man er. Gøre en forskel på sin tur, og ikke bare være på druktur, eller ikke bare være på sådan, nu ser vi lige lidt. Gode studietur er vel det fællesskab, man får i og med at opleve nogle andre ting sammen. Hvor man har det sjovt sammen som klasse, og hvor man får snakket med alle, uanset hvad man laver. at det er et godt opplegg rundt turen, at man har en vis mening med den, at man ikke kun tager på en tur for at tage på en tur. Jeg synes, det var ret vigtigt, at vi kunne lave noget, der var fedt. Altså at lære noget nyt. Og at det er en tur, man alle sammen har lyst til at tage på. Ja, det er den gode